Hej, velkommen til video. Bliver der en roomtour, og på min dør, der er der bare en plakat med under ryggen og sådan en masse andre ting. Og så hvis vi bevæger os indad, så er der sådan en plakat med Minions og et skilt. If you can do it, you can do it. Og så er der et billede. Så 2 billeder. Så er der en taske. Og så er der min sko for Atlas. Og for Ego, så et sted jeg ikke ved hvor er. Og så er der et billede mere, og så er der nogle tasker. Og så herovre, så er der en hylde med nogle ting jeg selv har lavet. Og så en bøjle. Og så et billede af mig selv. Og så er Bip der, og så er hans mad. Og så er der så et bord. Så er der en lader til den her telefon, jeg filmer med. Og så har jeg min iPad her. Og min computer. Og så mit bord. Og så har jeg en hylde med en muskelskaller, en glas og solcreme og en bil. Og en boks og den her ting med lys. Og så har jeg den her kop her, som er lavet. Og så har jeg den her. Og så har jeg en masse film. Og så har jeg nogle billeder heroppe. Ja. Så har jeg en bløn her. Og så har jeg min seng. Og det er bare en sovesofa. Den kan slås af. Ja. Der er lidt pæt over det. Jeg skal ikke dog, men ja. Og så lige noget andet, som I skal se. Og så har jeg mine briller, min fjernbetjening. Og så har jeg min tv. Og så har jeg en tegning af forældre, der hedder Malene. Så har jeg et skæld, der måske var der. Så har jeg en tegning af forældre, der hedder Nora. Og så har jeg et billede. 2 billeder mere. Jeg har lavet det her billede her selv. Og så har jeg lavet det her billede selv. Og så har jeg mine bamser her. Og så, ja, det var egentlig bare for den her video. Og mit værelse, det er pink. Ja, det er pink. Men i hvert fald, det var for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide videoen. Jeg håber, at I vil subscribe på min kanal. Og håber, at I har en rigtig, rigtig god dag. Og som jeg altid har det rigtig fedt. Det var for den her video. Vi ses med næste. Hej.